Det var et sært sted at holde en fest. Meget flot, meget velorganiseret. Må jeg låne jeres toilet? Jeg har det så dejligt i dag, dejligt i dag, dejligt i dag. Jeg har det så dejligt i dag, dejligt i dag, dejligt i dag. Jeg ved at nu killer du mig, killer du mig, killer du mig. Det er nogle hæslige, frygtelige monsterbæster. Men de danser godt. Ja, så nu det så kom mig nu. Ja, så nu det så kom mig nu. Skift mig, skift mig, skift mig. Gå for. Jeg ved godt, du er nuttet, men kan du svømme? Jeg har det så! Operation Hamskifte er nu fuldbragt. Hey, se alle sammen. Jeg er en hemmelig agent. Kutti, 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 kutti. Birgit, jeg har fattet det. Du er ikke bare en høj og smæk af gudinde. Du er en stærk og selvstændig kvinde. Du behøver ikke at lade dig definere ud fra dit forhold, og det respekterer jeg. Det var på tide. Hvad var det? Åh, det var bare din daglige dosis Birgit-vitamin, baby. Ingen parkering på dansegulvet. Parkering? Hvad? Giv mig lille plads til at følge fod. Hubidubidja-tja, dejligt i dag. Rigtig, rigtig dejligt i dag. Yeah! Rimelig flippet, ikke? Rimelig vildt. Altså, teknisk set. Det var helt vildt. Ja, nemlig. Det vil jeg også have sagt. Jeg skulle lige til at sige det. Hey, kom så, alle sammen. Det bliver en rigtig lang tur hjem. Hvad gør du det der for? Søster, det er morsomt. Skrub nu af. Det må I undskylde alle sammen. Ej. I fortsætter bare.